Efterår. Jeg befinder mig i byen, menneskets falske paradis. Folk hvirvler rundt for at anskaffe sig flottere ting. Udstødning fra visnede køretøjer bestøver mine næsebor, mens 1000 syrlige symboler eksploderer i øjnene på mig. Langs stræderne suser en stresset vind. Et skilt med glade ansigter forsøger at bilde blikket ind, at frelsen helt sikkert findes i en ny telefon. Mellem angst og tomme butiksruder blafrer et vidnesbyrd om, at selvet ikke kan overvinde selvet. Der er ja i luften og gråt på himlen, og højtrykkede presser sarte vinduer. Farverne i bygningernes arvæv er dybe ligesom dybet i ateismen. Frit fald fra øverste mening rammer asfalt for hvert skridt. Propperne i ørerne og skærmen i pupillerne signalerer, at ingen ønsker kontakt. De utro ser frem til, at vintertid giver en time mere med porno. Rødlige og gyldne blade falder i parken. Klimasnak har ellers holdt dem grønne langt over det sædvanlige. Et vredt ur tikker over noget, der ligner en kvinde. Hun er barnløs, fordi hun forveksler sin mund med sin vagina. Fortvivlelse kender sine kunder, hvorfor fortovet lugter af lig. Frit fald fra øverste mening, skridt for skridt. Ved et uheld kommer jeg til at kigge ind ad en stueetages rude, og jeg spotter noget, der skulle forestille en mand. Han er barnløs, fordi han har sex med sin skærm. Videre ned mod bymidten er det begyndt at regne. Endnu en reklame stanger over øjet. Nu er himmeriget at købe en frakke i olivengrøn. Gadestilkenes respiratorsol tændes tidligt. Herfra forsvinder dagene i en tåge.